Lørdag den 22. september blev den fjerde nybygning i en serie på 6 containerskibe navngivet på Lindø. Nybygning 174 til rederiet A.P. Møller blev navngivet af Kirsten Rausing, der er barnebarn af grundlæggeren af Tetra Pak. Nybygningen, der fik navnet Lexa Mærsk, har en lastekapacitet på 3.720 fodscontainere. Lexa Mærsk er udstyret med en 10-cylindret MAN B&W dieselmotor med en ydelse på 62.200 heste, der fuldt lastet giver skibet en servicefart på ca. 25 knop. Vi ser nu, at gæsterne de ankommer her til navngivningen. Det har været dårligt vejr, men gudskelov, så er det ligesom det klarer op nu. Det ikke regner ikke nu. Vi har haft en forfærdelig skybrud, og vi var lige ved at måtte opgive og tage ned og filme, fordi vores apparater kan ikke tåle den meget vejr. Vi kan endvidere sige, at i dag der bliver der uopført en mars. Den her Mærsk Honnørmars, og den er komponeret af Poul Erik Hansen, dirigenten. Og den er specielt tilegnet Mærsk. Og den bliver som sagt uopført i dag. Nu håber vi på godt vejr, så orkestret kan marchere. Bliver det rigtig dårligt vejr, bliver orkestret nødt til at blive stående inde i teltet, fordi klarinetterne kan ikke tåle vand. Trods det dårlige vejr, altså den voldsomme regnby, der kom, så er der alligevel kommet en hel del tilskuer, der gerne vil overvære navngivet. Vi kan se, at der er omkring 30-40 stykker. Og så vidt jeg kan se, så er det sikkert med John Skov Hansen og Gudmor. Der kommer direktøren i hvert fald, og det er Gudmoren, som i øvrigt hedder Kirsten Rausing, og jeg er bestyrelsesmedlem i det svenske selskab Tetra Laval Group, som er en stor samarbejdspartner til Mærsk. De hilser nu på officererne. Det er kaptajnen, der præsenterer kaptajnen. Det er Henrik Isaksen fra Vordingborg. Og maskinchefen, det er Mogens Jørgensen fra Randers. Skibets totalbesætning er i øvrigt på 13 mand. Vi kan se, at der kommer flere gæster. Desværre ser det ud til, at Mærsk Mc-Kinney Møller heller ikke er her denne gang. Vi kan se, at der er alligevel kommet mange tilskuere, mange gæster fra, jeg ved ikke om det er fra byen, det ser det ikke ud til, men så måske fra omegn og fra Odense. Så der er alligevel en hel del mennesker, der er ud for at overvære navngivning. Dear guests, today Mrs. Kirsten Rausing honors the owners and the shipyard by giving name to our new building number 174. The ship is the fourth in a series of container vessels. As you may see, she is almost ready. Everything is finished except for one very important thing. The name is missing. Please, Kirsten, would you take care of that? Be the godmother of this new ship, the 174,
built here in the Odense shipyard, and I will follow her fate and fortune on the high seas all over the world. And thank you for inviting me here today and for having me as a representative of the Tetragoval Group here. Now, I name this ship the Lexa Mares, and I wish her and all who sail in her safety, happiness, and prosperity on the seven seas. Det er så den nye æresmars, der bliver spillet nu. Honør, Mærsk Honør Mars. Vi kan se gæsterne på vej Nemo langs skibet. Der skete jo det, at champagneflasken det gik ikke i stykker. Så nu forsøger man at skaffe en ny. Og du kan prøve at køre over, Christian. Du kan se, han er ved at række til, hvis du kører over. Der er han ved at række til med en ny flaske. For skibet skal jo døbes. Og det er så vildt, der skal foregå der per håndkraft. Der kan vi se, der kommer en hel del af gæsterne. De skal selvfølgelig lige overvære, at champagnen bliver, at skibet bliver retmæssigt døbt. Og vi har også orkester med. Så
Vi kan sige måske, at gudmoren kommer på overarbejde i dag, i det hun skal faktisk støbe skibet to gange. Det var jo et uheld, at det er første gang, det er sket, at pladsen ikke er gået i stykker. De gæster, vi så, det var en smedeklub fra Esbjerg. Og de tager den lange vej, for som jeg sagde, når vi snakkede med, når man er gammel smed, så er man altid interesseret i at se et af verdens mest moderne skibsværfter. Hej hej. Så de tager helt herover for at følge det. Det er helt flot, synes jeg.